Hej. I dag skal jeg klippes. Jeg er begyndt at få lidt langt hår. Men ja, det er egentlig det. Så ses vi derude, ikke? Nu er vi herude. Det tog 3 timer at gå ud på WC'et. Nej. Okay. Jeg skal lige lukke døren til køkkenet. Prutter du? Nej, jeg kan sådan Nå, okay. og samtidig med at jeg lige kamufleret det der. Ja. Hvorfor? Okay. Sådan, det var fordi jeg havde trykket på den forkerte. Det er du også god til, mor. Ja. Er du klar? Ja. Hvad laver jeg med mit liv? Og tænk lige, hvis man ombestemte, så når man sådan var halvvejs, så er man bare skalle på den ene side. Det vil se lidt underligt ud i hvert fald. Ja. Au, mor. Undskyld. Mor, du skulle altså kun tage håret, ikke øret. Ja. Du var ved at skære mit øre af. Man må altså kun købe Sebastians øre, ikke om lørdagen. Det ved alle det. Kun om lørdagen? Ja, det er altså bare en lørdagsting. Okay. Men ja, så tror jeg bare, at jeg vil stoppe den her, så kan I se det endelige resultat. Au, mor. Nå, du kan fortælle om nogle af de ting, vi skal lave i løbet af ugen. Ja, altså senere så kan I jo se den der tavle, vi har lavet. Meget fin tavle. Meget fin tavle. Med alle mulige challenges og ting, vi skal lave. Hvad laver det, mor? Jeg slår dig på næsen. Nå, nej, det var mere med mit år. Jeg er vant til, at du slår mig. Ja, vi er nogle søde, dejlige mennesker. Vi har et meget godt forhold sammen. Så er det sådan, det skal være? Ja, fino. Kan du lide det? Ja, fino, så er jeg. Ja, sagde jeg. Okay, så skrider jeg. Nej, mor. Vent. Hvad? Vi skal lige sige, at vi ses. Okay. Vi ses. Ja, vi ses. Hej.